Universet omkring akademiet, det er en ny fælles skandinavisk uddannelse i gerningsmandsprofilering. Det har jeg valgt, fordi jeg synes, det er enormt spændende, at mine hovedkarakterer, de skal ikke løse sagerne ved at løbe hurtigt eller være gode til karate, men simpelthen ved at bruge deres hoved. Jeg synes, det er en sindssygt spændende disciplin, og det er derfor, jeg har valgt det univers. Jeg startede egentlig med, fordi jeg havde ideen til historien, og ville egentlig have skrevet den med karaktererne fra min første trilogi. Og da jeg så nåede frem til, at jeg ikke skulle det, så skulle jeg opfinde nogle karakterer, og jeg brugte en masse tid på at læse sådan nogle amerikanske bøger, og fandt ud af, at min mandlige hovedperson skulle være en reclusive, og så skulle han have et sidekick, som var en spunky kid. Og da jeg så begyndte at skrive, så var det bare slet ikke sådan, de blev. Så man kan sige, at de er kommet meget af sig selv. Man kan sige, at jeg er jo ikke retspsykiater, eller hvad man ellers kan have af baggrund for at skrive om gerningsmandsprofilering. Så jeg har læst en masse, og så er jeg så heldig, at jeg har Kurt Krav fra Rejseholdet som min sparringspartner. Så jeg ligesom kan vende med ham, hvis man ser på den her sag med profilerbriller, hvad vil man så bide mærke i, og hvordan vil man analysere det. Men jeg tror, hvis det skal fungere, så er man nødt til at have en masse viden om det, man skriver om. Det er klart, det er svært at skulle sige farvel til nogle karakterer, man har arbejdet med i 3 år, hvor jeg har nærmest kunne vågne midt om natten og tænke, gud, hvad vil Nadja sige, når Bjørn han gør det, og hvordan vil hun reagere? Men fordi det fra starten havde været tænkt som en trilogi, så har hver af karaktererne har en personlig historie, og den bliver afsluttet. Så det har egentlig også føltes meget som, at det der sidste punktum, det var ikke bare et punktum for handlingen, men også for karaktererne. Det, at den anden skal indtale eller opføre, kan man nærmest sige, den tekst, jeg har skrevet, det lægger et helt nyt lag ovenpå, hvor at på den ene side, så kan jeg sidde og tænke, ej, bare han nu får sagt det præcis sådan, som jeg havde tænkt det. Det gør han så ikke altid, men så lægger han noget helt andet ind. Det er Lars Brygmann, der indtaler med sin fantastiske stemme. Og nogle gange, så kan han bare med sådan en lille mumlen eller brumme, så kan han sige alt det, jeg har forsøgt at sige mellem linjerne. Hyrden, det er øgenavnet på den karakter, som er skurken i tredje bind af akademiet. Og der er selvfølgelig en grund til, at han har øgenavnet Hyrden. Og jeg kan røbe så meget, at han også har en personlig relation til en af karaktererne i bogen. Sæson 3 er jo den, der skal afslutte. Og det vil sige, for læsere, der har, eller lyttere, der har stiftet bekendtskab med den her historie, så er der jo et meget, meget stort spørgsmål, der hænger ude i horisonten et sted, og det er, hvad skete der med Elin?